Og hvordan det så forløber, og hvad det udvikler sig til, at der er nogen, der tænker på hende der, det kan man læse i den her Kom hjem, som du har lavet, Thomas Thorhauge. Velkommen. Tak. Du har fået rigtig flot anmeldelse, blandt andet her i Information, i Den Gode Histories Tjeneste. Men nu kan jeg jo ikke lade være med at spørge dig, fordi her står der så tegneserier. Og hvor ligger vægten i den her genre? Er det på det skrevne, eller er det på det tegnede? Altså, graphic novels er tegneserier. Det er bare en ny form for tegneserier, og i virkeligheden er begrebet ikke særligt præcist. Men det dækker over en fantastisk udvikling. Tegneserierne er gennemgået i 10 år i Nordamerika, i Canada, USA og i Vesteuropa. Og det, der dybest set er sket, det er, at det samme, der skete med filmen i 50'erne, at da nybølgen kom i Frankrig, at tegneserierne blev sat fri. Tegneserierne har jo en fortid som massemedie. Den er fabriksfremstillet. Den har primært været brugt som humor og som eventyrserie. Og nu ser man altså en udvikling, hvor en lang række forskellige mennesker med vidt forskellige budskaber bruger tegneseriemediet til at udtrykke sig personligt eller kunstnerisk. Nu tænker jeg jo lige umiddelbart i forhold til den her stilart med tegneserier. Er det ikke noget, der er forbeholdt unge at læse sådan noget her? Det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, altså jeg vil sige... Har det også et voksen publikum? Ja, det har det. Jeg ved ikke, om min nødvendigvis har, men der findes mange typer af den her slags kulturprodukter. Men nu siger du ved ikke, om din har. Du har jo skrevet en historie, og hvem henvender den så til? Ja, altså jeg tror meget på, at tingene må finde sin egen læser. Men den henvender sig meget bredt, vil jeg sige. Ja. Og jeg tror helt klart, at den kan læses. Altså den er beregnet til et voksen publikum og et ungt publikum. Men den finder forhåbentlig sin egen læser selv. Hvad hedder det? Det har jo været voldsomt udbredt graphic novels i andre lande. Altså herhjemme er noget af det mest berømte vel i virkeligheden Persepolis, som også er blevet filmatiseret efterfølgende af den iranske tegner, som bor i Paris, og så Watchmen går også sin sejrsgang rundt omkring. Hvorfor har vi været så lang tid efter at følge med det her? Det er et godt spørgsmål. Altså det ved jeg ikke, hvor godt jeg er klædt på til at svare på. Men jeg tænker, inde i tegneseriekredse, der har I vel ikke, altså der har I vel siddet og tænkt, hvor bliver I af? Seere eller læsere, eller hvordan? Ja, der tror jeg, at i mange tilsvarende kulturelle sfærer, man oplever noget lignende en gang imellem. Jeg kan sige, noget, der har været sjovt, det er, at det fænomen inden for børnetegneserien, der rykker meget i øjeblikket, manga, de japanske tegneserier, de var også utrolig lang tid undervejs. Og endelig kom det igennem. Og jeg ved ikke, om det er sådan, at skæbnen ved at bo i Danmark, et lille land, at tingene de kommer lidt efter, og at de store nationer måske har nogle strukturer, eller hvad ved jeg, som gør, at tingene måske kan manifestere sig lidt hurtigt i mindre kredse, som så tilsvarende er lidt større, end de er herhjemme. Vi har taget et lille bitte udsnit af din historie, for lige at prøve at illustrere noget om, hvad stilen er, også i handlingen. Du kan prøve at kigge med her, en lille mini-demonstration. Ja, det er en scene i Paris, hvor at hovedpersonerne i tegneserien, som bor i et aktivistkollektiv, er ude at lave en af deres sære kreative happenings, hvor de simpelthen iscenesætter nogle situationer, der fremprovokerer politivold, som så kommer i fjernsynet, som så giver politiet og statsmagten et negativt lavet billede, og dermed har de med få midler opnået noget, der er meget effektivt, men som jo måske er lidt ufint i kanten. Og det var sådan set det, jeg ville ind på, at historierne i de her graphic novels, de er jo typisk socialrealistiske, eller sådan lidt over i det dokumentaristiske, men i hvert fald ofte med en politisk undertone, og måske kontroversielle. Hvorfor? Ja, altså jeg vil sige, graphic novels er virkelig alt muligt. Men det er rigtigt, at måske er det fordi, at tegneserien så sjældent har udtrykt sig i de rammer, at der ligesom kommer noget nu, at der ligesom det underskud, der har været, kommer nu. Og det er rigtigt, hvad du siger. Altså, der findes fantastiske journalistiske tegneserier fra USA, som virkelig bruger de her virkemidler, vi alle sammen kender fra radisserne og Sten og Stoffer og Tintin, men på en helt anden måde og med et stort resultat. Altså, tegneserier er et fantastisk udtryksmiddel, og jeg tror også, det er derfor, at når man flyver i en flyvemaskine, at den lille folder, der er foran dig i sædet, som fortæller dig, hvad du skal gøre, når flyet styrter, jo i virkeligheden er en lille tegneserie. Man vil gerne være sikker på, at alle forstår det her. Så det er et stærkt medie. Så i virkeligheden er det noget med at få udbredt nogle flere historier på et andet plan også? Ja, og det har totalt fremtiden for sig. Ja. Tillykke med din udgivelse her, og den nye serie, som den ligesom er startskuddet på, og så må vi se, hvordan det udvikler sig fremover. Tusind tak. Og med de rosende anmeldelser. Tak. Tak. Fint og lyst.